Hvad så, mand? Hvad så, Hannibal? Så. Så er vi Hannibal her. Hvad så, alle sammen? Velkommen til den her video. Jeg står her. Det er nytårsaften i dag. Jeg har sammen med Tidslinjen og Nicolai Dammose. Hey. Vi har det mega fede røgflæ her. Ja. Jeg bliver røget. Hun ryger mig. Jeg har de vilde briller på, og det bliver mega fed nytårsaften det her, så bare følg med i den her video. Check my clock, I can't stop. Fuck around, make my 40 pop. No popcorn. Da. Er det smed, der ser bange? Pas på. Okay, det der, det var sygt nok. Nej, det er samme. Hvad er det? Vi skal have mad hjem lidt. Vi har et fint pyntet bord heromme, og det bliver lækkert mad. Og så bagefter skal vi fyre noget fyrværkeri af, og så skal vi ind og hoppe ind i det nye år. Det der sker nu, det er at jeg fylder den her op fra et kinderæg med mega mange mini crackings, og det bliver pisse vildt. Så, nu er vi ved at være færdige, og prøv lige at se det her. Prøv lige at se det her. Altså, jeg skal også lige hurtigt filme det. What? Alle sammen, nu skal vi til at fyre den der kæmpe ting af, vi lige har lavet af vores egen hjemmelavede af hygge noget, så lad os bare prøve at se, hvad der ser ud. Oh. Ej, nu begynder to lunder. Vores fælles styrke næres ved, at vi har respekt for vores medmennesker og viser tillid til hinanden. For vi har alle et ansvar for fællesskabet. Jeg troede lige, det var en mor, det der, og så en datter. Ja. Fans? Fans? Hej. Subscribe lige til Hannibal, det kan jeg bedre end mig. Vi spiller Fortnite. Vi spiller all day, all night. Vi spiller all day, all night. Godt nytår! Jeg har også backflipper ind i nye år. 2019's første backflip af Hansen Vlogs. 3, 2, 1. Like den video. Det var alt for jer. Og nu skal vi fyre af. Ja! Oi. Så begynder det sgu. Jo. Amen.
Hvad så? Nu er vi kommet tilbage fra at være nede på stranden. Vi fyrede sindssygt meget af. Jeg har stadig 20 raketter og et batteri og lidt småtteri. Til sidst der gik det så meget mok med alt vores fyrer af, at vi bare sådan til sidst bare fyrede mega meget uden at kigge på fyreriet, så det var sådan ret dumt. Men nu, nu er vi lige kede at kigge nogle klippene igennem. I skal lige huske de ting, vi skal ikke gøre derhjemme. Nej, det kan gå galt. Det kan gå roligt galt. Men vi kigger nogle af klippene igennem. Så yes, vi ses. Hvor skal vi hen? Vi skal til Aarhus station. Fordi vi skal hjem. Trist. Vi ses, drenge. Vi ses. Tak for et godt nytår. Ja, vi ses. Det har været fantastisk. Altså, godt nytår. Det hele det er 2019 nu, ikke? Nu skal vi lige have... Det tror jeg nok. Nej, var det ikke 2016? Nej, 5. Nå jo. Vi ses. Okay, gone wrong. Tidslinjen åbner dør i ødelægger fil. Det kunne lige passe. Tak for den gang. Ja, vel selv tak. Hej, hej. Hej, hej. Det her, det bliver en afslutning på den her video. Jeg håber virkelig, I har nydt den. Jeg synes i hvert fald selv, det er blevet en af mine bedste videoer på min kanal. Men det er jo selvfølgelig jer, der bestemmer det. Så smid meget gerne en like, hvis du synes, den var fed. Så inden den her video den er helt færdig, så har jeg lige et havhusbatteri, vi skal fyre af. For at skyde nytåret helt godt ind. Men når den her video er færdig, så gå lige ind og subscribe til Nikolaj og Tidslinjen. Og mindst ikke mig, det vil betyde virkelig meget for mig og sikkert dem. Men lad os gå ned og fyre batteriet af. Dum dum dum.